Hej, goddag og velkommen til sikkerhedstjek her i Fysik og Kemi. Som I kan se, så er der et gasnedstop, hvis der nu er bryder brand i vores klasseværelse. Og så virker den ikke. Og så er til stikkontakter, kan man lige dreje nøglen, og så virker den igen. Og ja, en anden udstop, som vi ved ikke helt, hvad virker, men den virker. Og ja, du har lige fået op. Sådan. Så kan du komme op og se på de lamper her. Og så kan vi se, når den grønne lyser. Har du set den? Okay, cool. Kan I se, når den grønne lyser, så er der faktisk ventilation her i bygningen. Og når den gule lyser, så er der gas. Det betyder, at de kan åbne den fra og sådan noget. Og den røde, det er ellen. Og så... prøv at se, kan I se, den blinker nu. Og det var alt fra fysik i fysik og kemi. Jeg fik noget i øjet. Jeg fik det der syge i øjet. Jeg fik syge i øjet. Jeg klarer her. Det er meget bedre nu. Du skal hive den her. Hvad sagde du? Hvis du vil have den ud. Afhørning. Ja, og så, så skal du, hvis du er i din veje, så skal du sådan rulle det rundt om dig, og så stopper det sådan. Ja, det er nemlig en rigtig god idé. Ja, og så, hvis der er ild i noget, du skal stoppe. Hvis der er ild i noget, så, så skal du komme det over. Ja.